Okay. Så som I nok kan se på titlen, guys and girls, men der nu ser med, så er det old versus new, altså gammel versus ny. Og jeg har en gammel bil, men den skal jeg bruge til alt. Jeg har faktisk mange gamle biler, men den har grund til at køre rundt i den her. Fuck min FPS, mand, de dør her. Faktisk den eneste grund til at køre rundt i den her, det er fordi at den her DPI jeg skal bruge den her video. Så lad os komme derned. Nu kører jeg bare. Nu kan folk godt nok se dem, ja. Nu kører vi ind over græs og sådan her. Wow, der døde min FPS. Og så kommer det igen. Den skal lige overholde her. Okay, som I kan se, her er det nye Case 721 FXR Lamborghini Deutz Massey Ferguson eller Deutzen, den hedder 7210 TTV, og Massey Ferguson 7719. Har vi en Valtra. Hvor står det her? Nå. Jeg kan ikke huske noget. Og så har vi en Fendt 7000 i 16. Og herover der har vi en 88,11 DT Fiat. Kan ikke huske hvad det taler hedder. Og så har vi en Stereo 730 60 Ursus C 360. Den ene af dem i hvert fald. Og så har vi en herover. Jeg kunne ikke beslutte mig hvad for en af dem, så jeg tror begge to. Og så har vi Cetor 7045. Og så har vi en Han Ommark 55D. Og den her er nok lidt fucked, så jeg tror det er den derovre der vinder. Den her. Så nok om det. Lad os lige få nogle penge til det, vi skal bruge noget her. Okay. Jeg har ikke tænkt mig om. Jo, hvis der er græs på den her, så har jeg tænkt mig om. Ja, jeg har tænkt mig om. Ja. Det er altid godt. Marsen har tænkt sig om. Løber vi vand. Den er der sikkert så på den her. Så vi skal have det helt tilbage på gården. Den havde jeg ikke regnet med. Nå. Så for grund til at vi skal have det hele tilbage på gården, så det er fordi så har vi den her Grande Mark. Simpelthen. Og det er privat map skulle jeg bare lige sige. Fra udvikleren mig selv. Altså mig. Så lad os komme i gang. Okay. Så der er man bare ind i en eller anden for at have lidt monies. Sådan der. Okay, jeg tror vi klarer nu. Okay, sådan der. Om der. Det klødt. Igen. Skal vi se. 200, 160. Ja. Det skal være gammel mod ny. Så den er jo. Den er lidt gammel, kan jeg se. Det er sådan lidt gammeldags, kan vi godt sige. Og mod ny.
Der er en af de nye plov jo. En af de nye plov. Fordi den der er jo lidt hardcore. Okay, havre. Først gammel. Kan man ikke godt kalde sådan en her for gammel? Eller er det bare mig, der vil se om gammel kan vende i noget som helst? Den her kan man godt kalde for gammel. Eller hvad? Er det bare mig, eller og så skal vi jo ned i det her, der er 2 meter. Så jeg synes faktisk, at vi godt kan kalde den her for gammel en gang. Bare lige i dag, fordi jeg har ikke noget, der er lidt større til de gamle. Som I kan se, mine FPS, de er virkelig lave lige nu. Nu glemte jeg noget ved den her. Nu skal jo også have en chance her ved havre. Men der ved vi altså, at de sikkert kommer til at vinde. Så har vi tegnet til 200 og bare nødtebord. Så maskiner. Ja, det bliver bare den her. Den vil jeg så sige, den tror jeg nok lige at gammel kommer til at vinde. Fordi at den har, skal vi se, den her, og den her, og den her, nej det er ikke gamle, og så den her, den her, og den her. Og det er bare fordi de skal have noget, der også kan kunne have det nye, fordi at, ja. Den her kan vi så ikke tage, fordi der er noget gammelt den. Den her kan vi så. Hvad for en kan mest af dem? Den der, det så tager vi bare den er det er en af de ældre, kan vi godt kalde det. Og så har vi selvfølgelig til det nye, den her mod. Det bliver en lang video. Jeg tror bare det kommer til at ende med at jeg har købt alt muligt lort, og så prøver vi det ikke på det i de næste videoer. Ja. Og skal nok se om jeg kan lægge et link til en side, hvor jeg smider alle de her mods ind, som jeg bruger. Den bliver lidt svær. 11 meter, og den har været. Jamen den skal vi også bruge, og den skal bruge 100, så det er 250, og hvad har de nye? Den nyeste med max horsepower, altså 210. Ja, så må det jo bare være sådan noget. Ui, det bliver svært. Så skal der tænkes, så. Jeg har aldrig købt den her. Så ikke derfor, den lige skal tænke, vil du virkelig have mig til den her? Nej, okay, vi dropper den bare. Så får den nye ikke den der, så får den gamle den her, hvis den gider. Det bliver lidt hurtigt. Super, den skal bare gøre sådan noget. Chip. Så får de nye bare den her. Det er lige meget. De skal jo have en hver ting jo, så ja. Fuck, har jeg gennemtænkt det her. Græslemaskine. 2. Ja, ikke. Ja, vi tager lige den her. Det går jo sindssygt stærkt, sikkert. Så jeg kan godt. Jeg tager den bare. Jeg er ligeglad. Det er lige meget. Vi gør det bare. Så synes jeg fandme også, de gamle kan få sådan en. Nej, de nye kan få sådan en her.
Det gider jeg ikke råd med det der. Jeg vil hellere direkte over til samlerne. Der kan jo nærmest bare sætte sådan en der. Den er ikke sådan en semi-gammel sådan en der. Og så kan jeg altså tage den her til det nyere. Jamen, her kan jeg kun sige en ting. Jeg har den her, og den her, den her, og den her. Jeg tager bare den her, den kan være meget i. Den er gammel. Det er den. Kan lige så godt sige. Og så får de nye en, der nogenlunde kan have lige så meget i. Eller lidt mere faktisk. Det skulle lige meget. Og så skal vi herover til handpresser. Det bliver en lang omgang. Jeg tror vi lige skal se på hvor mange penge jeg kommer af med bagefter. Ej, jeg gider ikke at lave handballer lige nu. Og så bagefter så tænker jeg bare fucking piece of shit, man. Der kan være lidt værd i den her. Så den tager vi bare lige, sådan at vi kan smide noget græs op i den. Ja. Super, fordi så skal jeg sådan løbe af en anden video. Okay så. Så, det her det er alt det vi lige har købt. Og som sagt, de nye skal jo også en chance. Den her er kun 8 meter, der er så 9. Og der dropper man simpelthen den her, kan jeg se. Nej. Det gør man ikke. Bare en der spreder sig ud, eller hvad? Og så kører man bare. Eller, oh yeah. Tænker jeg. På. Okay, så kommer vi ind til ploven og havne. Se, jeg kan lige så godt bare kalde den her for gammel. Og så den der har såmaskinen til den nye. Okay. Og så er der den her. Pis, den kan ikke engang få den på. Så må vi lige prøve. Det er den første. Det er den første maskine, der kører i den her video. Lige nu er med den bilen selvfølgelig. Den skal ikke engang køres med, den er alt for lort og sådan noget. Så lad os hoppe over i noget af det der er nogenlunde det jeg skal bruge. Bare lige for at det går lidt tjeppe, og så får de nye den der. Og de gamle får fuck er den. Hvor fuck er den? Nej, så kan jeg om rigtigt. Den holder her. De gamle får den her. Wow. Og de gamle får den her. Og de nye får den. Okay, vi starter. Græs. Græs nu skal vi til. 22. Lige 22 km/t. Den bliver OK pløret. Ja. Det er også noget jeg kigger på. Okay, nu kommer den store ting. Den der som den skal op i med tingene. Okay. Det var den her. Den kan jeg lige så godt sige,
den er næsten bare godkendt med det samme her. Så er den her tur. Den har ikke så mange heste, og den larmer. Den larmer. Jeg tænkte, at jeg skulle sidde den her i virkeligheden, men jeg tror, jeg kan ikke simpelthen tage på den, men den larmer lidt. Det er Noob, der har lavet den her. Nej, det er det ikke. Han har fået den til virke. 11. Det er ikke særlig stærkt, men jeg tror det går. Det bliver fandme også godt beskidt. Så bliver den henter. Så den der kører henter. Den der er lige så. Så har lige kommet det her om i gang. Det er lidt skidt. Jeg kommer til at jeg tror, jeg kan så bruge den i Old Stream Map. Jeg tror, at dem her, der bliver billedet. Og jeg prøver lige. Det er da faktisk sygt detaljeret. Okay. Nå, lad os se. Ej. Ej, det var sgu da sindssygt. Ej, kæder. Vi slår også dem herfra, og så, ja, mate. Hvad er dem her? Alt, M. L. 0. Den kunne ikke noget. Ikke noget spændende. Nej, den blev ikke brugt. Den blev heller ikke brugt. Den har blevet brugt. Den skal på opsamleren. Den larmer ikke så meget herinde, så jeg tror godt, jeg lige gjorde der. Nej, ikke opsamleren nu. Jeg tror, jeg tager samleren. Jeg tror, jeg lige tager samleren på dem her. Det skal de der to ikke udsættes for. Det må dem her. Ja, det bliver spændende her. Så. Wow. Nu plejer den her bliver. Der er 57 minutter tilbage, sikkert. Kan I sgu ikke noget for den. Super, så kan I køre den. Ja. Så har jeg langt igen. For vi holder de her videoer på 20 minutter. Synes jeg. I må så skrive i beskrivelsen, hvis de skal være lidt længere. Sådan der. Den bliver også fint beskidt. Tænker jeg. Ved ikke, om det er bare mig. Der går krigsmaskiner beskidt med noget andet. Jeg kan også godt lide med ren. Så. Nå. Fuck det. Vi kører for det, jeg har samlet, og så må vi. Det var tegnet.
Så kan vi lige det her færdigt, og så må vi jo købe og så må vi stoppe the video. Kør lige den her herop. Super. Den her kan vi bare lige så godt køre herover. Ja. Det skal virkelig til der. Sådan der. Super. Jamen, tager vi da lige et screenshot her. FN. Der. Super. Ja. Der. Ja. Jeg vil sige tusind tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Og jeg håber at I tager godt imod den her video.